Jeg synes, vi har fået et enormt bredt netværk i regi af TVI igennem samarbejdet med BTP, som har været enormt værdifuldt i forhold til vores rejse. Vi kan faktisk eliminere noget af vores manuelle waste ved at køre TWI, og det vil så kunne understøtte vores lean-værktøj. Vi har svært ved at gå lean til en lærende organisation, og det synes jeg, at TWI hjælper os med.